Jeg har ofte fået mange positive tilbagemeldinger på adventsspiralen, fordi det er en anderledes måde at få julens budskab ind på. Jeg hedder Lene Rønne Pedersen og er ansat i Indre Mission, Region Syd, som familiekonsulent, og det har jeg været i 7 år. Adventsspiralen er et fast koncept, lidt en liturgi, hvor vi kommer rundt omkring nogle salmer, nogle bønner, og tuner os ind på julens budskab. Det er et koncept, som er meget fast, altså man får et sangark udleveret, og så går man egentlig bare slavisk igennem. Det vil sige, at både børn og voksne kan følge med i, hvor lang tid det tager. Man kan se med i selve spiralen, fordi vi tænder et lys hver gang, så det bliver enormt visuelt. Inden jeg fik arbejde i Indre Mission, så arbejdede jeg med indlæring og adfærdsvanskelige børn og unge. Og her havde vi sådan en spiral, hvor vi satte de her børn ind hver advent, og så tændte vi et lys for hver barn. Og de her børn, som ellers hang i gardinerne, de var bare stille i den tid, de var sammen. Og da jeg så fik arbejde i Indre Mission, så tænkte jeg, at jeg må kunne bruge den her spiral på en anden måde, for det kan noget helt specielt, det her med at lade lyset sprede sig. Og for mig er det jo Jesus, som står inde i midten, store Jesuslys, og derfor så spredes evangeliet ud i den her spiral, som er en evighed. Adventsspiralen kan være med til at give en ro og en fordybelse i en tid, som måske kan være hektisk for mange. Det at have julestress er egentlig også okay, for der er så mange ting, vi glæder os til. Men en gang imellem kan det være dejligt og rart lige at få lov til at stoppe op og bare få ro på og lade julens budskab trænge ind på en anden måde, end vi måske er vant til i kirken eller til møderne. Rigtig dejlig adventstid. Til barnet i Bethlehem. Evig Gud føder himlens dør.